er verdensmester på 4x100 holdmeter, og normalt svømmer jeg 25 meter på 11 sekunder. Men det er ikke så nemt at svømme i sko, så hvad vil der ske, hvis jeg svømmer i dem her? Jeg tror, det vil tage mig 20 sekunder. Hvordan sidder de? Sidder fint. Det var lidt mærkeligt. Men det var faktisk nemmere, end hvad jeg troede. Der er ikke rigtig noget at sparke i. Der er ikke noget vand. Det er bare sådan luft, man lægger. Prøv at sparke ud efter.